At the age of 13, Tyson was sent to the Tryon School for Boys, where he discovered his love for boxing. Under the guidance of legendary trainer Cus D'Amato, Tyson honed his skills and showcased tremendous potential, leading to his professional debut at the age of 18. On his first fight as professional fighter, young Mike Tyson defeated Hector Mercedes via first-round TKO on March 6, 1985. Center in Albany, New York is the site for Mike Tyson's debut in professional boxing. Although the broadcast quality is not maybe what you would expect, the quality of the fighter sure is. Just after 35 days from his debut, Mike Tyson faced off against Trent Singleton on April 10, 1985. This match marked a rapid escalation in Tyson's budding career, offering a glimpse into the formidable force he was becoming in the boxing world. Within a span of 48 days, commencing from his debut on March 6, 1985, Mike Tyson confronted on April 23, 1985, the seasoned pugilist Don Halpin, achieving remarkable knockout victories in the initial two encounters within this temporal ambit. This period not only signifies Tyson's burgeoning career, but also underscores his evolving prowess, as evidenced by these two successive and impressive knockouts against a progressively formidable adversary. The pugilistic finesse demonstrated by Tyson during the first two fights reflects the strategic and technical acumen integral to his ascendancy in the boxing realm. Vi drejer timeglasset 15 år tilbage i tiden. Det er 23. maj 1985. Vi er i en forstad til New York. Vi er i Albany, og vi skal se, hvordan fænomenet Mike Tyson blev født. Han er på dette tidspunkt kun 18 år. Et ukendt fænomen. Så nervøs over for det game, han er på vej ind i, at han i marts for et par måneder siden, da han debuterede, gik uden for arenaen og græd og hulkede af nerver over det pres, han var ude for. Bobby Stewart, der dengang trænede ham, fandt Mike, fik sparket selvtillid i ham og fik sendt ham ind på scenen, og han har vundet sine første 2 fights på knockout. Mike Tyson, født i Brownsville i Brooklyn, vokset op på gaderne, ingen uddannelse, pjekkede konstant fra skolen, hang ud med de værste rødder. Hans helte var gangster, folk med ar i ansigtet, folk med pistoler under armene.
Mike Tyson havde problemer på gaden. De kaldte ham dengang Big Face, Mike store fjes Mike, fordi hans ansigt var uforholdsmæssigt stort i forhold til kroppen. Hans stemme var også på et højt leje, så når han talte, drillede de ham og kaldte ham for bøsse. Det betød, at Mike hver dag måtte kæmpe, slås på gaderne for at bevise, hvem han var. Han har engang sagt, jeg gjorde jo ikke noget særligt, jeg plyndrede nogle forretninger, jeg stjal nogle penge. Der var kammerater blandt mit gang, der var meget værd. De skød folk, det gjorde jeg aldrig. Mike Tyson var på vej direkte mod rendestenen, henrettet i et gangsteroprør eller mod den elektriske stol, da Cus D'Amato fandt ham. Cus D'Amato er en legende i den professionelle boksningshistorie. En ældre, mystisk herre. Det var ham, der i sin tid skabte Floyd Patterson som verdensmester. Ham, der var involveret i 3 berømte kampe mod Ingemar Johansson sidst i 50'erne, starten af 60'erne. Cus D'Amato så mulighederne, potentialet i Mike Tyson. Han sagde til sit omgangskreds, her er den næste verdensmester i sværvægt. Han lærte Mike Tyson de år en sætning, Mike aldrig har glemt. Han sagde til Mike, enhver mand kender frygt. Helten er ham, der kan betvinge frygten. Han fortalte Mike, at frygt er som ild. Ild kan varme dit hus, være din ven, hvis du kan styre den, betvinge den. Men ild kan også æde dig op som papir, der brænder og flammer væk som aske i natten, hvis du giver efter for frygten. Den sætning har evigt eksisteret i Mikes liv. Det kan i dag, 15 år senere, hvor vi er i det nye millennium, år 2000, og Mike er i gang med sit 4., 5., 6. comeback, forekom underligt mystisk, at denne unge mand var så skræmt, så nervøs og angst, at han kunne græde før en kamp. Men årene, erfaringen, lærer jo os alle enorme ting. Mike Tysons skæbne på den professionelle scene har været fascinerende. Han har ikke gået i skole, han er ikke særlig boglig lært, han er ikke særlig veluddannet, men Mike Tyson er på sin egen måde en intelligent, meget intelligent mand. Jeg har haft det privilegium at møde ham nogle gange. Han har engang sagt til mig, når vi er i anden omgang af denne fight mod Don Halpern og Auburn i New York 23. maj 1985. Når vi jagter, sagde Mike, de monstre, der vil ødelægge vores liv, der vil destruere os, der vil os til livs, skal vi passe meget på, at vi ikke selv bliver til monstre. Det er i mine øjne en ret dyb, ret filosofisk replik, da han nylig i Manchester i England, da han mødte Julius Francis og fjernede ham på ganske få øjeblikke, spurgte reporterne ham, du blev modtaget som en helt i England, folket elsker dig, men Mike, der er mange, der ikke kan lide dig, der er mange, der hader dig, hvordan har du det med dem? Så sagde Mike, fuldstændig cool, you know, guys, if everybody loved me, I would be my own enemy. Hvis alle i verden elskede mig, ville jeg være min egen værste fjende. Igen en replik med dybde, skarphed. Mike Tyson i denne kamp, ung, uprøvet. Vi ser fornemmelsen af den stil, han kom til at udvikle. Næverne er tæt foran ansigtet. Endnu har han ikke udviklet kropsrytmen, dette svej fra side til side. Endnu har han ikke fået den hurtige rytme i næverne. Men slagkraften er definitivt til stede. Han har fjernet de første 2 modstandere, Mercedes og Singleton, på knockout i første omgang. Og selv i dag, 15 år senere, læg lige den ind, og tænk lige på det, 15 år senere er han stadig en markant faktor på verdensscenen. Man siger, at det sidste en fighter mister er slagkraften. Mike Tyson har stadig slagkraften. Julius Francis mærkede den, da han røg 5 gange i gulvet på knap 2 runder. François Botha, der i januar for godt et år siden drillede Mike i 4 omgange, bevægede sig hurtigt, var i stand til at afsløre ringrust, en Mike Tyson uden timing.
måtte trods alt sin arrogance i 5. omgang lægge kæbe til en bravende højre, tæt, stramt, kort slået, som den vi så glimt af her, og François Botha gik i brædderne. Mike Tyson er i øjeblikket i gang med at reetablere sig som en kolossal faktor på verdensplan. Han er den, der skaber pengene. Vi ser ham her. Stadig ung, uprøvet. Endnu har han ikke fået det flash, det lynhurtige rytme i sit arbejde. På engelsk tv, og vi har tid til det her, mens vi venter på 3. omgange. Før kampen mod Julius Francis i Manchester for nylig, blev han interviewet af Sky TV's lidt ældre veteranreporter Jan Dark. Og Mike Tyson sagde til Jan, da han gik tæt på ham, hør lige her, der er Mike og der er Tyson. Tyson er et monster. Tyson er en modbydelig type, jeg egentlig ikke kan lide. Tyson skaber penge, dollar, utrolig mange kroner, masser af business til sine bagmænd. Tyson slår folk ud. Tyson laver spektakel. Han giver sig til publikum. Men der er en anden side. Mike er far til 4 børn. Mike er gift. Mike er en kolossal sød fyr derhjemme, når jeg skifter ble, når jeg leger med mine børn. Den side er der ikke mange, der kender. Verden kender kun den Tyson, I ser, når jeg optræder mellem de 4 tårer. Her, 23. maj 1985, kontra Don Halpin i Albany, New York. Unge Mike Tysons 3. professionelle fight. Og Don Halpin har i modsætning til de første 2 modstandere været i stand til at overleve både første og anden runde. Vi er her mod slutningen af 3. Mike lurerne venter på sin chance. Ved allerede på dette tidspunkt i sit liv, at knockouten er, hvad folket vil have. 2 gange kort, stram venstre, højre kryds til kæben. Don Halpin, timid, ved godt, hvad der venter ham. Har fighterens stolthed mod til at blive der. Og Mike, allerede her, fornemmelsen for at skære ringen af, forhindre sine modstandere i at bevæge sig, har også allerede her denne medfødte evne til at ændre sine vinkler, så slagene konstant kommer over rumplerne. Vi ser også allerede her fornemmelsen af den højre uppercut, der senere i hans karriere blev så markant et image for Mike. Demonstreret for ganske få uger siden i Manchester, da det var den uppercut, der hamrede Julius Francis i kanvassen allerede midt i første runde. Stramme, korte hook fra Mike. Og også en detalje i hans udstyr, i hele hans arsenal. Den kølige ro. Mike Tyson bliver sjældent desperat i en boksering. Han blev det en gang, da han bed øret af Evander Holyfield. De havde mødt hinanden. Evander havde knaldet Mike i gulvet. Det var returfighten. Mikes stolthed var såret. Og da Evander nikker ham skaller, og der ikke bliver grebet ind, går Mike amok, opfører sig som det dyr, han også er. Og da han med handsker på ikke kan komme til at ramme, krasse, gør frygtelige ting ved sin modstander, griber han til dyrets sidste udvej, kaster sig ind over Evander, bider hans øre flip af. Det var, da det skete, det frygteligste, det mest modbydelige, det mest afskyelige, der nogensinde er set i en boksering. Ingen havde da drømt om Mike kom tilbage her i sin 3. professionelle fight.
En række stramme hooks går ind. Don Halpern hårdt såret. Stadig modig med. Se der. Woohoo! Wacko! Og det er forbi. Vi ser også glimt af Mikes ustyrlige temperament, da Don Halpern hænger i tårne, og Mike alligevel fortsætter henrettelsen. Se også hans enorme lettelse. Glæde over kampen er forbi. Nervepresset er væk. Han har etableret sin tredje sejr på knockout i træk. Mike Tyson 1985 er for alvor trådt ind på scenen.